Hej så folks, velkommen til 2G1A Tutorials. Mit navn er Asger, og i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man bygger det her middelalderhus, som jeg forhåbentlig håber, at I synes om. Det skal vi bygge i dag. I kan allerede se, hvordan jeg er begyndt i det forvejen, bare så I kan se, hvordan det ser ud. Men før vi går fuldstændig i gang, vil jeg bare lige sige, at I skal ikke regne med, at der kommer en video på onsdag. Jeg laver nok en alligevel, fordi jeg føler, at jeg i hvert fald bare gerne have noget indhold op. For det glæder mig selv at se responsen fra, når jeg uploader en video. Det er sådan set noget af det bedste, når man laver en video. Det er responsen. Men jeg skal ikke regne med det, fordi jeg forsøger at holde ferie i den her ferie. Fordi sidste weekend, der lavede jeg 7 videoer. Jeg sad og redigerede det hele og uploadede 7 videoer på en gang. Der kom selvfølgelig stadig videoer på 2Gamers.com, fordi dem lavede jeg den video og uploadede. Men jeg skal bare vide, at jeg prøver at holde ferie. Fordi YouTube er en hård branche, selvom det måske ser ud som om, man laver det, man har lyst til. Men jeg har nogle ting, jeg gerne selv vil prøve at gå i dybden med, som ikke er YouTube. Men vi begynder, så jeg har lige lavet 3 blokhøje Dark Oakwood. Så har jeg brugt en 3 høj stolpe af cobblestone. Så har jeg puttet chisel stone bricks. Og så har jeg bare puttet cobblestone igen. Og det er sådan nogenlunde sådan, at det yderste ud. For I kan nok se, det er rimelig meget, vi skal bygge udenpå. Men nu tager vi det stille og roligt. Så vi starter lige med at gøre det. Så laver vi det samme på den anden side her. Så putter vi en dark oakwood. Og så gentager vi egentlig bare det samme. Og så snart det er gjort, kan vi gå videre til de andre dele. Jeg synes faktisk næsten, at vi skal bygge sådan selve huset færdigt først, før vi går i gang med nyere projekter. Eller med alt det her indhold, fordi det kan godt være ret besværligt at skulle gøre det ene og det andet samtidig. Men vi kan nogenlunde få en anelse om, at den er så høj her. Hvad det så skal give os, det må vi se. Men vi laver lige, ja hvad er det, det er 4 blocks højere. Jeg skal lige se om det passer. Det gør det, og det gør vi jo selvfølgelig også på de andre sider. Jeg har ikke lavet en interior i den her del af bygningen, eller i den her video, fordi jeg tænker, at det synes jeg selv, I skal prøve. Jeg prøver sådan at holde ferie, som I nok kan høre. Jeg er ikke sådan helt engageret i mine videoer. Altså forhåbentlig stadig høj kvalitet, men det er sådan, jeg prøver ligesom at nu skal man slappe af, fordi nogle gange jeg har en tendens til at presse mig selv alt for meget. For eksempel at arbejde 14 timer på en enkelt video. Det ved jeg godt. Gider ikke at sige det mere. Det har jeg nævnt flere gange. Vi skal i gang med det næste, og det er sådan set at lave det her, den her del. Så vi starter lige med at gøre sådan her. Så laver vi, nu skal lige huske om det var, ja okay, den skal være indad. Sådan her. Så vi gør det sådan her. Sådan her. Putter en slab. Putter en slab, putter en blok og en blok. Og så putter vi cobblestone om på her. Og så putter vi en stone brick lige her. Samt 2 cobblestone. Og I behøver ikke at undre jer over, hvorfor der er sådan et hul her. For det fikser vi, når vi har lavet alt det her, som I kan se. I kan faktisk overhovedet ikke se, hvordan der er nogen af det. Men det skal egentlig bare gentage over på den anden side også. Og når det er gjort, så synes jeg, at vi skal fortsætte vores byggeri. Jeg synes faktisk, vi skal se, om vi kan så altså småt få bygget vores vej op til det her vindue, som jeg har. Det er selvfølgelig optional, om man vil have et vindue, og i så fald så skulle man bare gøre det som på den her side, som vi også kommer til, fordi i den her video. Men før vi begynder på alt det her hul om hej, så skal vi lige have lavet vores, jeg tager bare en side af gangen. Vi skal have lavet sådan et vindue her, og til det der bruger vi en cobblestone block, sprucewood stair, eller sprucewood blocks. Jeg skal lige se det rigtigt. Så skal vi have en blok sådan her. Og så skal vi have 2 blocks sådan her. Am I right? Yes, I am right. Det skal vi også gentage på de andre sider. I kan se, hvordan det nogen giver sådan en 10-6-mands figur. Lidt tyk en, måske. Okay, I må meget undskylde. Faktisk, så skal de altså vende indad på den her måde, når I bygger det. Det var bare lige fordi, jeg ved ikke lige, hvad der gik af mig. Men det er altså ikke sådan, det skal være. Det skal ligesom pege indad, og I kan også se, hvordan det ser ud her. Det virker lidt mærkeligt, at man skulle gøre det anderledes. Men det, vi skal i gang med nu, det er, jeg har også lige sat en dør her. Det har jeg ikke lige fået set, men ja, der er ikke noget indeni, så det er ikke noget, det er ikke fordi, I er blevet sådan snydt. Men vi starter lige med at placere 2 blocks høje stolper på siderne, og sådan her. Og så fortsætter man egentlig bare helt meget rundt. Jeg gider ikke at spilde tid på det. Jeg vil prøve at holde den så kort som muligt, fordi meget det der, vi laver ikke det gentagelsesarbejde. Og det er lige meget, så jeg er ikke lige meget om det. Det er sådan en repetition, så jeg ved ikke, om det er nødvendigt. Så vi har lige sat nogle cobblestone stairs her sådan, i hjørnerne, så vi ligesom får dækket alle. Det skal faktisk være sådan, så I kan se, at der er en blok her, lige med undtagelse af siderne. Men så kan I se, hvordan der ikke er nogen blocks til at ligesom at strænge. Det kunne sagtens være diamanter, der lå der, altså. Håber, I forstår, hvad jeg mener.
Så placerer vi en blok sådan her, og sådan her. Putter vi fence, sådan her. Så putter vi noget fence igen på siderne, og så skal vi have en skal vi have en cobblestone wall. Ja, I burde nok, jeg har ikke ændret noget på bygningen overhovedet siden siden jeg lavede den her let's play, eller let's build hedder det jo sådan set. Så det skulle være, der skulle ikke være så stor forskel. Vi kan lige for ordens skyld lige sætte sådan her, så I ser nogen med på, hvordan det er, det skal forløbe det her. Det er jo på samme måde, vi gør på alle sider. Så skal vi lige have en blok der, så skal vi have en slab her. Og så ellers bare sådan her. Men det tager vi på et andet tidspunkt. Vi tager først siderne. Så det næste, vi skal gøre, det er, at vi først og fremmest skal have sat to slabs her. Vi skal have fat i en stair. Oven på den skal der være en fence. Og så skal der være to blokke til siderne her. Og lurer mig, om ikke også vi skal gøre det. Om vi ikke også skal gøre det over på den anden side. Lad mig prøve at tale klart. Håber ikke, jeg er for utydelig at høre nogle gange. Når jeg taler for nogle gange, så kan jeg godt tage mig i sådan lidt... Får ikke lige sagt ordene helt korrekt, men jeg håber ikke, det skal udlægge kontekst af, hvad der faktisk bliver sagt. Så her skal vi have en blok, der peger ned, så vi ligesom får en... nej, vent lidt. Hvad er det, vi gør? Vi skal have en cobblestone wall først. Og så kan vi sætte en lille næse på. En lille mærkelig næse, som peger over. Jeg vil nærmest kalde det en kasket. Lad mig sige det på den måde. Så skal vi have skal lige se, hvordan den skal laves. Den skal laves. Vi kan faktisk sætte den sådan her. Og sådan her. Og så skal vi have en blok, der peger opad. Den er lidt anderledes her på midten, men det er samme princip på den anden side også. Så skal lige have den omvendt her. Ja, sådan her. Så skal vi have en blok. Og en blok. Og så lige her i slutningen, så skal vi have en cobblestone og en fence. Jeg tror det er samme princip, vi har gået efter her. Det ser faktisk meget specielt ud, når jeg tænker over det. Jeg kan se, hvordan den ligesom døm. Det er lidt sådan, vi er ude efter. Og så skal vi lige have en... der er ikke nogen blok her, så i stedet så sætter vi bare lige en omvendt stair. Og er ikke det også søde at gentage det over på den anden side? Jo, mange tak. Jamen okay, med det ud af vejen, kan vi nu fortsætte vores byggeri. Vi skal nemlig over til siderne, og igen, så skal det også bare gentages ligeledes på den anden side. Men mindre ikke gerne have en altan, terrasse eller noget den stil. Men det er ikke lige noget, vi har tænkt os at bygge i den her video. Så vi skal have en... jeg kan lige se, hvordan det er gjort her. Jeg håber ikke, at det forstyrrer, at jeg, hvad kan man sige, jeg bygger samtidig med, at jeg taler, uden at sige, hvad det er, jeg gør. Så kan jeg lige tage mig i at gøre det der. Jeg håber ikke, det gør noget. Hvis det gør noget, så skriv det meget gerne. Jeg lever af jeres kritik, så jeg kan forbedre mig. Så skal vi lige have nogle blocks her og der. Og så skal vi have en slab her. Er det korrekt? Det er korrekt. Sådan der. En fence. En cobblestone wall. Og om på den skal vi have en lille vandrening. Det er lidt på samme måde, som vi har gjort her. Ja, samme højde er det hele. Så der skulle ikke være noget der. Det skulle være familiar med det. Så lægger vi bare lige der. Faktisk, så gør det jo ikke noget, at man sætter en blok sådan her. Så jeg forstår egentlig ikke, hvorfor jeg ikke har gjort det. Men ja, lad os bare holde os til sagen. Så vi har også nogle udlandske seere, de bliver måske forvirret over, at jeg begynder at bygge alt muligt, som ikke nødvendigvis giver mening. Okay, godt. Jeg tror, jeg har styr på den her. Så gør vi først sådan der. Så gør vi sådan her. Sådan her. Sådan her. Og så skulle vi gerne have sådan en lille mindrum her. Det kan være, at vi kan gå i gang med taget nu. Nej, ved du hvad? Vi skal lige have til at fortsætte det her på modsat tid. Men lige inden det, så skal vi også lige have fået fikset noget. Vi skal nemlig have lavet vores lille system her. Vores lille... ja, I kan se, hvordan at der ligesom... her skal... det kan vi lige så godt få overstået, mens vi nu er ved det. Jeg skal se, om det er... den her skal ikke være der. Nope. Men sådan her kan I se, hvordan der ligesom er sådan et system i der. Så skal vi have den til, eller at om på den skal vi have en blok. Det er jo sådan set, fordi der er lidt nogle samme principper, som når vi bygger tag. Men det er sådan her, vi gør. Går vi herop. Går vi herop, og så højreklikker vi her. Højreklikker her. Og så skal vi se, så skal vi have en enkelt blok heroppe i toppen. Og så kan vi lige til slut bare lige gøre sådan her. Og så lige en gå ned sådan her. Okay, så det her skal I lave. På den modsatte side, på samme måde. Og nej, der er ikke noget deroppe i toppen, hvis I er i tvivl om det. Ej, men Asger, du glemte jo noget. Der mangler sgu da noget her, jo. Det tog ikke en... krævede ikke en rocket scientist for at finde ud af det. I kunne nok forhåbentlig regne ud, at der manglede et eller andet. Og I kan ligesom se, hvordan det giver sådan en mønster der. Det er faktisk lige lidt et kryds. Og nu tror jeg sgu ikke, der mangler noget. Nej, det gør der ikke. Det var bare det. Vi ses.
Okay, det samme mønster skal nu gerne være gentaget over på den anden side. Lad os hurtigt komme videre til at lave hjørnet, og det skal bare bestå af en cobblestone wall, to fence og en cobblestone wall. Nej, det skal jeg nemlig ikke. Det skal være en cobblestone slab. Gentag lige det på de andre sider her. Altså herover her. Så videre så videre. Yes. Okay, som man siger, så så er tid jo penge, og I har lige sparet 20 sekunder, hvilket svarer til ca. 100 kroner. Ej, det er gas. Jeg har slet ikke styr på sådan noget. Vi er faktisk gået videre her allerede med taget, og I skal bare se, hvordan det er en vandret række. Jeg tog lige optagelsen om, fordi jeg fandt ud af, at der var et eller andet galt med programmet, så det måtte jeg lige fikse. Men det er sådan, at det skal se ud bare en lang række, og I kan se, hvordan der ikke er en slab her. Der er ikke en slab, jeg gentager ikke en slab. Men vi kan godt gå videre til, eller så småt, så vi kan starte med lige at placere tre blocks her. Og I kan se, hvordan den stopper her ved den her, der går nedad, fordi der skal vi nemlig begynde på vores vindue. Og det er også, der skal den være sådan her faktisk. Så I skal lige finde ud af, om vil I gerne have et vindue, så skal I have det sådan her. Vil I ikke have et vindue, så skal det være sådan her. Det er lidt an på, det er ikke altid, det her passer bedst. Så der kunne man godt undlade det måske, hvis det er sådan hus ved siden af hinanden, som binder alle mulige forskellige veje. Men vi fortsætter den bare sådan her. Lav en lille trappe op. Og så kan vi lige sørge for, at vi får den her blok. Kan vi faktisk så småt begynde at arbejde ud for det her. Og så få et, I kan se hvordan de som er forbundet, ikke med den første, fordi den er lidt for høj til det. Men så er det bare at sætte dem sådan her. Og igen, ikke her. For der er ikke noget, den kan gribe fat i. Så skal vi have nogle blocks den her vej. Og sådan der. Og så skal vi lige have fat i en lille slab her. En stair. Og så skal vi i gang med det her heroppe. Så der starter lige med at placere en slab i hver side. Der er ikke noget skipping her, det behøver vi ikke. Det er alligevel så hurtigt overstået, så det er bare sådan her. Og nu skal du gerne have tre blocks mellemrum mellem her. Så det gør vi, fylder vi lige ud med noget to spruce wood. Putter vi lige en blok her. Jeg mener, det er sådan, det skal gøres. Ja, det er det. Og så putter vi nogle slabs. Og færdig. Lad os lige få fyldt det her sted med noget tag også. Sådan der, og vi kan nu lave det sidste på bygningen. Det er lige at, ja, det er så faktisk det sidste. Inventarmæssigt så er den her bygning ikke så spændende, men det var bare lige at lave en lille bip-form ud af glas. Fedt. Og det var så slutningen på denne bygning, hvordan man laver en fed medieval hus. Jeg er blevet meget inspireret fra det hus, jeg bygger ind på Syria. Det er sådan en server, der hedder det her. Og den synes jeg, I skal tjekke ud. Syria MMO. Jeg tror, I kan finde den på nettet. Navn og sådan noget. Det var, jeg byggede nogle bygninger derinde, så tænkte jeg, hvorfor ikke tage inspiration. Jeg har ikke kopieret nogle af deres bygninger, fordi det er sådan noget med, det skal ligesom være eksklusivt, det de har derinde. Det er ikke sådan noget, alle kan komme til. Men den her ligner på nogle punkter ja, på nogle punkter ikke. Men det er sådan, den ser ud, og jeg håber helt klart, I kunne lide den her trøve. Og ellers så subscribe, rate, comment, alt det der. Og så ellers bare må I have en rigtig god påskeferie, eller til vi ses igen. Jeg har en lille video til jer måske på onsdag. Jeg tænker lidt, har lidt tænkt over noget. Men I må have det rigtig godt. Husk at like videoen, så jeg kan se, at I kan lide mine tutorials, og jeg skal fortsætte med at lave dem. Likes betyder faktisk ret meget, selvom det ikke er sådan statistisk set gør noget. Det er sgu lige meget nu. Jeg behøver ikke tage mere. Hej hej.